Da jeg begyndte på forberedelsen til det ord, som jeg gerne vil dele med jer i formiddag, så blev det også klart for mig, at det var et ord, der rakte lidt længere ud, og det også betyder, at jeg kommer til at fortsætte med det her ord også næste gang om 14 dage, når vi mødes igen. Og jeg har skrevet som overskrift over ordet i dag, er stenen kastet. Og det er et lidt interessant ord, for hvad betyder det med denne sten? Det er en beskrivelse, som vi finder i Daniels bog, og det kommer jeg tilbage til lidt senere. Fordi vi lever i en tid, hvor alting sker i en hast, hvor alting forandres i et tempo, som gør, at vi som mennesker ofte kan have svært ved at følge med i de begivenheder, som vi oplever, og det som sker, og hvor vi også ofte ser, at mennesker er uforberedte på det, som sker i den tid, vi lever i. Der er jo nok ikke nogen af os, som er samlet i dag, som er uforstående, eller ikke har forstået, hvad ordet Brexit betyder. Det er jo et ord, som relaterer til den folkeafstemning, som jo fandt sted her den 23. juni i England omkring Englands fortsatte medlemskab af EU. Jeg tror, der er rigtig mange mennesker, der er blevet overrasket over, ikke bare inden for den kristne verden, men i særdeleshed også inden for den profane verden, hvor mennesker er blevet overrasket over, hvad der kom til at ske, og mennesker var uforberedt på det, hvilket vi har set efterfølgende i de reaktioner, som er kommet. Vi har også set, hvordan at denne afstemning på mange måder har sendt chokbølger igennem både det politiske og det økonomiske landskab, både herhjemme og ikke mindst i EU. Og jeg tror, at de politiske ledere, både i England, men også i EU og rundt omkring i verden, i den grad var uforberedt på det, som skete. Bookmakerne havde satset på, at det ville blive et ja til fortsat medlemskab, og var faktisk totalt uforberedt på det resultat, som kom. Og nu frygter man, både i EU, men også i andre sammenhænge, at andre medlemslande vil komme i den samme situation, at de også ønsker at melde sig ud af EU. Vi har hørt røster om det i Danmark. Vi ved, at befolkningens forhold til EU er meget skeptisk, både i Holland og i Tyskland og i særdeleshed i Frankrig. Og man ved, at hvis der vil komme en lignende folkeafstemning i nogle af disse lande, så er man ret overbevist om, at det vil blive det samme som resultatet i England. Og derfor sagde Tysklands fru Merkel også i de forløbende dage, at nu er det vigtigt, at de sidste 27 lande holder sammen, for hun ved godt, at denne frygt kan blive til virkelighed. Det har ligeledes resulteret i rådvildhed, for hvad kommer det til at betyde for fremtiden? Men et kan vi være helt sikre på, at fremtiden den ligger i Guds hånd. Vi kan være sikre på, at det, som kommer til at ske på jorden, det er ikke noget, som kommer til at ske, uden at Gud har haft en finger med i spillet. Vi kan være sikre på, at det er noget, som ligger i Guds timing, og vi kommer til at se ting og sager og begivenheder, som vi vil blive chokeret over, som vi vil blive rystet over, men også som er kristne, også som har vores liv i troen på Kristus, vi har ikke noget at frygte. Vi har ikke noget at frygte for fremtiden, fordi vi ved, hvad der venter. Og derfor har jeg også lyst til, at vi i formiddag skulle dele lidt sammen om, hvad skriften egentlig siger om den tid, vi lever i, og hvad vi kan forvente i tiden, som ligger foran os. Og lad os derfor starte med at læse fra Matteus evangeliet, det 16. kapitel, hvor vi skal læse vers 2 og 3. Matteus kapitel 16 og vers 2 og 3. Matteus kapitel 16 og vers 2 og 3. Men han svarede sig til dem,
Om aftenen siger I, det bliver smukt vejr, til himlen er rød. Og om morgenen, i dag bliver det uroligt vejr, til himlen er rød og mørk. Himlens udseende forstår I at tyde, tidernes tegn derimod ikke. Dette her sagde Jesus, efter at farisæerne endnu en gang havde henvendt sig til Jesus og bedt ham om at vise dem et tegn. Og på trods af, at de farisæerne og de skriftkloge igen og igen havde set Jesus gøre undergerninger, havde set dem gøre tegn, så var det som om, at det ikke trængte ind i deres bevidsthed. Det var som om, at de ikke forstod, at Jesus virkelig var den lovede Messias, at han var Guds søn. Og derfor kommer de nu til Jesus og beder om endnu en gang, at han skal vise dem et tegn for dem. Men så er det, at Jesus han kommer med denne her hilsen til dem. Og minder dem om, at de forstår at tolke de tegn, som de ser på himlen med solen, der går ned om aftenen, og det betyder smukt vejr, fordi at himlen er rød og så videre. Men det, som er det vigtigste, peger han på, at tolke tidens tegn, det forstår jeg ikke. Og så er det, at vi kommer ind på det, som egentlig gemmer sig for vores tid også, for ikke alene forståede mennesker ikke at tolke tidens tegn på Jesu tid, men sådan gør det så også gældende i dag. Og det har været interessant at se, hvordan at mange politikere, både i England og andre steder, har givet udtryk for, at det kom som en total overraskelse med denne afstemning, at den resulterede i et nej til fortsat medlemskab af EU. Det var som om, at mennesker ikke havde været i stand til at tolke de tegn, som viste sig i tiden. Det var som om, at de ikke havde været i stand til at tolke det, som skete, og hvad resultatet ville blive. Jeg har hørt mange sige, at det med Jesu genkomst, det skal vi ikke beskæftige os så meget med, for vi ved jo, at Jesus kommer igen, bare ikke hvornår. Problemet er, at det er blevet en sovepude for mange kristne i dag. Fordi at vi har hørt det, og som Annelise også læste fra Peters andet brev, at der er spottere, der står frem i endetiden og siger, at der er blevet talt om Jesus genkomst, og alting er bare gået videre som hidtil, der er ikke sket noget. Det ser jo ikke ud til, at det bliver noget til med hans komme. Men præcis som med denne afstemning vil det også være, når Jesus kommer igen. Det vil komme som en total overraskelse, fordi mennesker ikke har forstået at tolke tidens tegn. Folk har ikke forstået, hvor tit vi er på endetidens afslutning. Folk har ikke forstået at tolke de tegn, vi ser, og dermed gøre sig klar til at møde Herren i luften, når Jesus han skal komme i skyen for at hente sin brud. Vi skal læse videre fra Matteus evangeliet, det 24. kapitel. Matteus 24, og her skal vi læse fra vers 37. Hvor Jesus her kommer med en beskrivelse af den tilstand, som vil råde i endetiden, lige inden Jesus kommer igen, og hvor at han sammenligner det med tilstanden i Noas dage. Her står der så, til ligesom i Noas dage, således skal det gå ved menneskesøndens komme. Som de levede i dagene før syndfloden, de åd og drak, tog til ægte og gav til ægte, lige til den dag, da Noah gik ind i arken. Og de indsede intet, før syndfloden kom og rev dem alle bort. Sådan skal det også gå ved menneskesøndens komme. Der skal 2 mænd være sammen på marken. Den ene tages med, og den anden lades tilbage. 2 kvinder skal male på samme kværn. Den ene tages med, den anden lades tilbage. Våg derfor, til I ved ikke, hvad dag jeres Herre kommer. Det er interessant at se, at når Jesus kommer med denne beskrivelse af, hvad der skete på Noahs tid,
For Noah havde fået befaling af Gud til at bygge denne ark, og mennesker havde set, hvordan at Noah havde bygget denne ark, og de havde hånet ham og gjort tykt nar af ham, fordi han byggede en kæmpe båd langt inde på land, som var langt fra land. Og alligevel havde Noah igen og igen advaret om den syndflod, som skulle komme ud over jorden, på grund af synden, som var fuld, og på grund af, at Gud var nødt til at dømme synden og dømme folket og sende denne syndflod. Mennesker var blevet advaret igen og igen. De havde set, hvad der havde nærmet sig ved, at Noah han byggede denne ark, og de vidste, at der ville komme noget, men det var som om, at de ikke forstod at tolke tidens tegn. Det var som om, at de ikke forstod, at tiden nærmede sig, og de var nødt til at forberede sig på det og gøre sig klar til den dom, som ville gå ud over jorden. Og derfor er det, Jesus siger i vers 39, og de indse intet, før syndfloden kom og rev dem alle bort. Det forfærdelige i den her situation var, at disse mennesker blev totalt overrasket, da syndfloden pludselig kom over jorden. De var totalt uforberedt på det, fordi de ikke havde forstået at tolke tidens tegn. De havde ikke forstået, hvad det var, som nærmede sig. De levede deres liv, som de altid havde gjort, for det så jo ikke ud til, at der skete noget som helst. Og nu er det, at Jesus han også siger dette, at de indse intet, de forstod ikke, hvad det var, som nærmede sig, og som